Her er Ida. Hun har vejrtrækningsproblemer. Hun har fået et spirometer af lægen, et apparat, der bruges til at måle, hvor meget luft hun kan have i lungerne. Normalt vil en person på Idas størrelse kunne have 6 liter luft i lungerne. Men Ida kan kun have 4,5 liter. Det kan tyde på, at hun har astma eller andre lungesygdomme. Når Ida bruger spirometer til at måle, hvor meget luft hun kan have i lungerne, tager hun en dyb indånding, og derefter laver hun en kraftig udånding ind i apparatet. Lægen sammenligner Idas resultater med raske personer uden lungeproblemer og afgør, om der er et problem. Og hvis der er, hvad problemet så er. Ida har mistet sit spirometer, og derfor skal du hjælpe hende med at designe og bygge et nyt måleapparat til hende. For at hjælpe Ida, skal du arbejde som en ingeniør. Ingeniører laver teknologi. Teknologi er alt det, som mennesker har skabt til at opfylde et formål, for eksempel opfylde et behov, eller løse et problem eller en udfordring. I ingeniørens værksted skal du arbejde med at lave et apparat til Ida, der kan måle hendes maksimale udåndingsvolumen. Altså alt det luft, hun kan have i lungerne. Det gør du gennem 5 faser. I undersøgelsesfasen skal vi blandt andet kigge på åndedrættet, vejrtrækningen, hvordan luft opfører sig, og hvordan man måler, hvor meget luft fylder. Vi skal også idégenerere og planlægge, hvilke materialer vi skal bruge. Og så skal vi bygge en masse fede måleinstrumenter til Ida. Til sidst skal vi kigge på, hvordan vi kan gøre det endnu bedre. Nu kender du faserne for at arbejde som en ingeniør, så du kan hjælpe Ida og udvikle en teknologi, der kan måle, hvor meget luft du har i lungerne. Vi ses på eksperimentarium, hvor du selv skal prøve det.